Velkommen til Cool Runner Support. Du taler med Peter. Jeg kan lægge en besked om, at de kan ringe tilbage. Valeur er en virksomhed, som har været i markedet i 30 år, som blev stiftet af min mor, Karin. Ja. Vi sidder i dag en 70 medarbejdere her i Højbjerg, hvor vi sidder og arbejder med e-commerce support og kundeservice løsninger i det meste af Europa. Har du været i dialog med Brink eller hvad? Lyder det også underligt. De gode løsninger inden for kundeservice i dag, det er rigtig meget fokus på det europæiske marked. Jeg er endnu til jer, klar. Det helt store lige nu, det er forbrugernes krav i kundeservice. De forventer, at man kan komme i dialog med virksomheden i løbet af et minut. De forventer, at man har åbent frem til kl. 22, og det er ikke den klassiske 8 til 15.30. Den holder altså ikke længere. Det er i orden. Hej hej. Du må have en rigtig god dag så. Valeurs tilgang til kundeservice, det er egentlig, at vi vil hjælpe dansk e-commerce ud på så mange markeder som overhovedet muligt. Vi kan hjælpe rigtig mange virksomheder med norsk, svensk, tysk, fransk osv., som er enormt svært selv at dække ind. 2038, yes. Vi går egentlig ofte ind og smelter os sammen med vores kundes eksisterende kundeservice, så de sidder der måske fra 8 til 15.30, og så tager vi over frem til kl. 22 og i weekenden. Okay. Ved du hvad, Så det skulle også gerne betyde, at du har pakken i løbet af aften eller i morgen? Valeur driver et deleøkonomisk koncept. Det vil sige, at man egentlig kun betaler, når der er henvendelser. Vi bundler henvendelser for mange forskellige e-commerce aktører, og dermed så starter vi nye lande op konstant i forhold til, hvornår er det, at man har nok henvendelser til, at et marked giver mening. Men kvæg, at vi deler vores kapacitet mellem dansk e-commerce, jamen, så er det også rentabelt for både vores kunder, men også os i sidste ende. forventer faktisk, at der kommer on på i det. Tidligere har man set flere koncepter omkring outsourcing til Indien eller til Malaga, eller hvor det nu er. Og ofte så er danske virksomheder også ude og sige, at nu starter vi på engelsk ude i de forskellige markeder. Men det er en halv løsning, og halve løsninger, det går altså ikke i e-commerce-verden, som den er i dag. Der skal man tale sprogene, og man skal have tilgængeligheden, og man skal have responstiden lav. Herzlich willkommen bei Cool Runner. Mein Name ist Sascha. Wie kann ich Ihnen helfen? Vi valgte at flytte en stor del af vores egen kundeservice over til Valeur. Haben Sie eine Bestellnummer für mich? Vi kunne se, at kundeservice var en af de helt store hæmsko for at skalere sin forretning til udlandet. Det var egentlig ikke så svært at gå ud og lave noget Google-annoncering eller lave noget Facebook-annoncering. Det var faktisk heller ikke så svært for os at køre lastbilerne direkte til Frankrig eller England og de her steder og sørge for at få lavet en rigtig god leveringsoplevelse. Men lige at finde nogen, der kan snakke fransk og spansk og italiensk og islandsk og så videre, det kan godt blive et problem. Kein Problem, gerne doch. Samarbejdet mellem Cool Runner og Valeur blev introduceret igennem Web to Media. Ret hurtigt fandt vi ud af, at vi havde meget fælles fodslag og så tingene på en ens måde. Og det har egentlig gjort, at vi sammen over de seneste 3 år har vækstet begge forretninger, og i dag har vi flere fælles kunder. Fordi det vi kan gøre, det er at skabe logistik og kundeservice løsninger ud på de internationale markeder sammen. Og det sikrer, at vores kunder får tingene gjort, og ikke holder tilbage med at udnytte deres vækstpotentiale. Vi er i stand til at få nogle virksomheder til at kan åbne 10-20 lande op på én gang. De har faktisk mulighed for at skalere deres forretning hurtigere, og så behøver de ikke at skal fokusere på alle elementer. De kan sige, at der er nogen, der tager sig af logistikken, der er nogen, der tager sig af kundeservicen, og så mange af kerneforretningerne, lager og marketing osv., det klarer de på deres eksisterende ressourcer. Og det er jo meget spændende, fordi så har vi faktisk mulighed for at skalere forretningen, uden at skal drive ret mange flere omkostninger på. Og vi må jo se, de tider, vi er i nu her, hvor forbrugerne kommer under pres, der kan vi se, at de virksomheder, vi ser, der vinder nu, det er faktisk dem, der har fået rigtig, rigtig godt gang i sporten. En schönen Tag. Wiederhören. Velkommen til Cool Runner Support. Du taler med Peter. Jeg tror, det at outsource en kundeservice er noget, man skal være meget opmærksom på. Jeg tror, det kan være meget, meget udfordrende at gøre. Det vi så fandt ud af, det var, at noget af det, som vi fjernede af den største barriere, det var typisk det med at have adgang til data. Så når vi ved, at varen, der er sendt, hvor den er hen i systemet, om den er på lageret, eller er ude på en lastbil, eller er ude ved transportørerne, så giver vi faktisk Valeur mulighed for at vide alt, hvad der egentlig sker. Så kan man effektivt og billigt og korrekt levere noget helt unikt kundeservice. Ja, umiddelbart ser det ud som, at vi har sendt pakken sted her til formiddag, så den skulle meget gerne være i transit til Brink i øjeblikket. Vi oplever ofte i markedet, at virksomheder er protektionistiske omkring deres kundeservice, hvor man har antagelserne af, at det er jo ens hjerteblod. Og det er det også langt hen ad vejen, men man er også bare nødt til at kigge på, i dag er ca. 70-80% af alle henvendelser after sales. Og det vil sige, at det er, hvor er min pakke,
det er spørgsmål til reklamationer osv. Og der har vi nogle processer og noget data, der gør, at vi faktisk kan drive den enormt effektivt. Og så kan vi også mærke på vores kunder, at det er en stor byrde, vi får løftet væk fra deres skuldre ude i deres egne organisationer, når de outsourcer en del af deres kundeservice til os. Med Valeur og Coolrunner får du den ultimative after-sales service, uanset om det er kundeservice eller end-to-end håndtering af dine pakker. Tag fat i os og hør, hvordan vi hjælper dig til at skalere din forretning.